Lad være at være så sur. Er du sur? Nej. Er du sur? Jeg tager et billede af dig. Nå, du tager ikke et billede her. Jo, det er det dig, jeg tager et billede af. Nej. Emma, jeg tager et billede af dig nu. Nej. Du bliver så easy. Det nytter ikke noget at bide i stolen, Emma. Ja, hun er da lidt fjollet. Emma, kom over og se billeder, kom. Nej, det er ikke billeder. Det er ikke. Jeg gør det fint. Vil du se film? Nej. Jeg vil se film. Vil du se den her?